Uri. Og Joan. Og det vil sige, at man skal have tilladelse for det her med dronen. ikke sådan helt tilladelse, det er bare nogle områder, hvor man må flyve. Men man skal have et certifikat Har du det? og forsikring, ja. Okay. Han kører jo et helt projekt med, hvor han filmer folk. Ja, det er sindssygt. بس فينا نعمله كمان بالعربي ما عندي مشكلة يعني. هذا خلي دايما هذا شايف من اشياء صحتنا يعني يكون Ja, ja, læg ned. حلو sindssygt. حلو فخم sindssygt. Prøv, læg dit hånd under det. Nej. Så skal jeg prøve at fange det. Du vil gerne prøve. Wow. Det jeg gør også, jeg går også rundt, sådan nu dem jeg filmer, jeg spørger dem om sådan unik minde, de har. Har I en, som jeg vil gerne dele? Det skal ikke, det behøver ikke være noget stort, det er sådan noget unikt for jer. Ja, jeg tror unikt. Jeg tror det er det vi laver, ikke? Det, jo, men unikt minde, der er også, da vi var i Norge sammen. Ja. Da vi kom helt op over et topbjerg. Og vi så blev virkelig flot natur foran os. Ja. Med høje bjerge og det hele. Det var et unikt moment, både individuelt og fælles med ham. Men jeg tror også, det vi laver, det er bare unikt. Ja, vi holder store events, store festivaler, og det unikt det er, at efter en så lang planlægning, og når vi ser, at det kører virkelig godt, så føles det bare virkelig godt ind i. Og jeg har været en del af den forening i hvor lang tid? 2 år.